Hun er 54 år gammel, hustru og uddannet pædagog. Hun har arbejdet med autister på Nygård Skole og dannede i 2011 sammen med sin partner sit eget firma Autisme Mentor. Her tilbyder de både målrettede mentorordninger, forældrekurser, weekendklub og bofællesskab. Autisme Mentor er kun blevet større i årene, der er gået, og hun er i dag chef for 10 ansatte, og så udvider de med endnu et nyt bofællesskab til autister her i skønne Ålsgård. Hun er fascineret af det anderledes mindset og drevet af ønsket om at oversætte den måde at tænke på til det samfund, vi er en del af. Denne ugens profil er Tina Egelund Nielsen. Jeg vil gerne starte ud med at høre lidt om, hvem du er. Ja, jamen jeg hedder jo Tina Egelund Nielsen, og det er mig, der har autismementor. Og udover det, så bor jeg i Helsingør. Det har jeg faktisk gjort hele mit liv. Jeg bor i Helsingør med min mand, og så har jeg nogle børn, men de er alle sammen voksne og flyttet hjemmefra. Så nu er der kun min mand og jeg derhjemme. Så det er sådan mig. Ja. I 2011 startede dig og din partner Lars Borg Autisme Mentor. Hvad er Autisme Mentor? Jamen, Autisme Mentor er en virksomhed, et firma, som arbejder inden for det autistiske felt. Vi startede med at lave en mentorordning for unge voksne, som var flyttet hjemmefra, eller som stadigvæk boede hjemme, men som skulle gøres parat til at komme ud og bo udenfor. Efterhånden så har det sådan taget nogle nye vinkler, og vi har gjort det. Vi har taget nogle nye tiltag og lavet nogle forskellige ting. Så Autisme Mentor, kan man vel sige, er et tilbud til autister i Helsingør og omegn. Vi har borgere fra Helsingør, fra Rødovre, Stevns, mange forskellige steder fra. Ja. Lars og dig har arbejdet sammen på Nygård Skole, hvor I også arbejdede med autister. Hvorfor startede I Autisme Mentor? Ja, det gjorde vi, fordi at vi igennem alle årene, vi har arbejdet på skolen, arbejdede vi i udskolingen. Og når vi sendte unge mennesker ud, og når de var færdige med at være på Nygård, så kunne vi se, at de manglede et tilbud, som kunne hjælpe dem videre. Vi havde blandt andet en klub, hvor tidligere elever kunne komme en gang om måneden. Og der snakkede vi jo med dem, som var gået ud, og der kunne vi se, at de havde behov for noget støtte og noget hjælp og noget vejledning. Både i forhold til uddannelse, arbejde, også når de skulle til at flytte hjemmefra. Så på den måde så startede vi en mentorordning, hvor vi støttede dem. I driver i dag både en weekendklub samt et bofællesskab i Snekkersten. Nu skal I så åbne endnu et bofællesskab her i Ålsgård. Hvad bliver det for et bofællesskab? Jamen, det bliver et bofællesskab ligesom på Løntoften. Det bliver et bofællesskab, hvor man kan træne det at skulle bo for sig selv. Hvor man kan træne det at få ryddet op og få vasket tøj og få kontakt til offentlige myndigheder og tjekke sin e-boks. Men hvor man også får noget selvforståelse i forhold til sin autismediagnose, og hvor man får noget hjælp til at håndtere det, som kan være svært, og hvor man også får noget hjælp til at finde ud af, men hvad er det egentlig for nogle styrker, man har, hvad er det, man sådan, hvad er man god til, og hvad kan man bruge af det. Så Sejrøvej bliver et bofællesskab ligesom Løntoften, hvor man træner at bo selv. Og så er det meningen, at på sigt, at når man er klar til det, så skal man kunne flytte ud og enten bo i egen lejlighed, eller måske bo i et bofællesskab, som er lidt mere permanent. Så sådan bliver Sejrøvej. Ja, okay. Hvad er det særlige ved de bofællesskaber, I tilbyder? Jamen, jeg tror, det særlige det er, at vi har en stor viden omkring autisme, og vi ved, hvordan man skal gøre. Vi har en lang erfaring i forhold til at arbejde med mennesker med autisme. Og så tror jeg, vi er gode til sådan at kunne se det individuelle i hver enkelt menneske og kunne fremme de potentialer, som hver enkelt har. Ja,
I tilbyder som sagt også mentorordninger samt forældrekurser og vejledninger. Hvad er det, I kan? Jamen, vi kan... Ja, hvad kan vi? Vi kan give vores... Vi kan give vores viden videre i forhold til forældrekurser. Vi kan give vores viden videre i forhold til de borgere, som vi arbejder med. Og så tror jeg, vi er gode til at have en forståelse for, at ting kan tage lang tid. Det kan tage lang tid, før den enkelte rykker sig, og der skal rigtig god tålmodighed til i vores arbejde. Ja. Hvad kendetegner jeres måde at gribe det pædagogiske arbejde an på? Det, der kendetegner det, er, synes jeg, en stor individuel tilgang til hver enkelt menneske. Fordi man kan sige, selvom man har en autismediagnose, så kan kernevanskelighederne udarte sig i forskellige grader, og nogen har vanskeligheder i forhold til det ene, og nogen har det i forhold til det andet. Så et godt kendskab til hver enkelt menneske, som vi arbejder med, så vi på den måde kan få det bedste frem og kan arbejde udviklingsorienteret med hver enkelt borger. Ja. Du er selv uddannet pædagog. Hvad er det, der driver dig i det pædagogiske arbejde? Jeg tror, at det, som driver mig, er en nysgerrighed, som jeg altid har haft i forhold til at finde ud af, hvad er det for en anderledes tænkende måde, og hvordan kan jeg komme ind og tolke på det, hvordan kan jeg komme ind og være med til at være sådan en slags detektiv, fordi der kan være små ting, som gør, at der er et eller andet, der går galt, og være med til at finde ud af, hvad er det, der skal til lige for denne her enkelte. Og så tror jeg, en fascination af en anderledes tænkende hjerne, som har en masse potentiale, og som jeg bliver nysgerrig på at finde ud af, men hvordan får jeg det enkelte menneske i bedst mulig trivsel og udvikling? Ja. Ja. Autisme har for alvor bidt sig fast i folks bevidsthed, uden at alle måske ved, hvad det præcis er. Hvad vil det sige at have en autismediagnose? Man kan sige, at en autismediagnose er jo en gennemgribende udviklingsforstyrrelse, og hvor man er ramt på nogle parametre, som er kommunikation, altså det at kunne tale med andre mennesker, forstå meddelelser, så er det i forhold til det sociale, hvordan man sådan, det at kunne aflæse andre mennesker, det gør vi jo ikke bare ved, at vi taler sammen, men vi gør det også rigtig meget sådan nonverbalt. Og hvis man har svært ved sådan at læse mellem linjerne eller forstå, hvad folk de tænker, når de ikke siger noget, så kan det være svært at begå sig i den her verden, fordi der er rigtig meget af vores kommunikation, som er alt det usagte, alt det, som vi ikke får sagt. Og så er det jo noget i forhold til de eksekutive funktioner, og det er noget i forhold til at kunne planlægge og til at kunne sætte i gang. Hvis man for eksempel står op om morgenen, og så står computeren der, og så trækker den mere end det, der egentlig var meningen, man skulle gøre. Så det der med at kunne planlægge og have et mål herude, og sige, hvordan kommer jeg hen til det mål? Hvis det er svært, så kan det også være svært at skulle passe sin uddannelse, eller skulle passe sit arbejde, fordi at der ikke er sådan den der indre styring i forhold til at få gjort ting. Så det er sådan i meget hovedtræk, så er det det, der er vanskelighederne i forhold til autisme. Og så kan man sige, for alle mennesker med en autismediagnose, så er graden af de forskellige vanskeligheder, de forskellige kernevanskeligheder, er variabel, så for nogen er det
så er det det der med de eksekutive funktioner, som fylder rigtig meget, og det andet går egentlig meget godt. Sådan er det meget forskelligt fra menneske til menneske. Ja. Hvordan er det at have en autistdiagnose i dagens Danmark? Jamen, men det synes jeg, altså der er to sider af det, fordi man kan sige, at på den ene side, så er kendskabet til autisme bliver større og større i befolkningen og i forhold til sociale myndigheder, offentlige myndigheder. Men på den anden side kan man sige, så har vi også et samfund, som i stigende grad stiller krav til hver enkelt om fleksibilitet og om samarbejde. Og sådan arbejdsmarkedet i dag er meget baseret på, at man skal gøre ting selv, og man skal arbejde i team og i grupper. Og hele den sociale del spiller en stor arbejde, eller en stor rolle i det at have et arbejde i dag. Og det er alt sammen ting, som er store udfordringer for mennesker med en autismediagnose. Så det der med det rummelige arbejdsmarked er faktisk meget optaget af. Hvordan får vi skabt plads til mennesker, som helt klart har nogle potentialer, som har nogle ting, som de kan, og som de er gode til, men hvor det bare kræver, at der bliver lavet nogle særlige tiltag, og for eksempel kan det kræve, at man har en mentor på sin arbejdsplads eller uddannelse, som kan hjælpe, og som kan være med til at guide, og kan oversætte og gøre det forståeligt. Så jeg tænker, at det at have en autismediagnose i dagens Danmark, byder også på en hel masse udfordringer, og klart noget, synes jeg, vi som samfund arbejder på, at gøre det mere rummeligt, og tage de hensyn, der skal tages. Fordi hvis vi gør det, så har vi faktisk en gruppe af mennesker, som har nogle enorme ressourcer, og som jeg tænker, at vi som samfund skal gøre brug af. Ja. I 8 år har I nu drevet autismementor. Hvilken udvikling er der sket fra I startede og til i dag? Jamen, der er jo sket en del. Altså, da vi startede for 8 år siden, så var der kun Lars og jeg. Og vi havde hver vores mentoropgave, og i starten arbejdede vi også lidt ude på Nygaard Skole, og så sådan, det gjorde vi et års tid eller to, og så valgte vi at sige vores stilling op og starte sådan helt for os selv. Så har vi bygget på, så har vi bygget vores aflastningstilbud på, og det gjorde vi, fordi at der var et behov for aflastningspladser, weekendtilbud og en weekendklub, som både kunne være aflastning, men som også kunne være en weekend, en venskabsklub for unge, for børn med autisme. Og så byggede vi lidt mere på, så startede vi Løntoften, og nu har vi så Sejrevej. Og fra sådan kun at være Lars og jeg, er vi nu har vi 10 ansatte, som alle sammen varetager sådan forskellige funktioner. Og som man må jo sige, der er jo sket meget på de år. Ja. I årene, der er gået, har I konstant bygget flere og flere tilbud til jeres virksomhed. Hvordan ser fremtiden ud for autismementor? Altså, vi er jo sådan, at vi får hele tiden nye idéer, og så tænker vi, men kunne vi gøre noget inden for det, eller kunne vi gøre noget inden for det? Og jeg tror, hvis jeg sådan skal tænke, at vi skal gøre noget mere, så tænker jeg, at vi skal se lidt på beskæftigelsesområdet. Vi skal se lidt på, jamen, var der noget, vi kunne gøre i forhold til arbejde, uddannelse for mennesker med autisme? Og så tror jeg, at vi... Jeg tror, vi måske bliver ved sådan, som vi har gjort nu. Vi skal måske have et bofællesskab, som kan huse nogle flere, fordi vi kan se, behovet er der. Men det har altid været sådan med Lars og jeg, at vi så snakker vi, og så får vi nogle nye idéer, og siger vi, kunne det her lade sig gøre? Og så prøver vi igen og ser, om der er nogle muligheder for det, og så,
så tager tingene sådan form, og det har det faktisk altid gjort i de her 8 år, fra vi startede. Så lige præcis, hvad vi skal, det ved jeg ikke, men vi plejer gerne at få nogle nye idéer til noget, vi kunne tænke var interessant. Okay. Og her til sidst, hvordan ser fremtiden ud for dig? Ja, hvordan ser fremtiden ud for mig? Jamen, jeg tror, jeg bliver jo ved med at arbejde, og jeg bliver ved med at have det her som det, som jeg brænder for her i livet i forhold til arbejde. Og så tror jeg, at sådan tror jeg, at fremtiden ser ud for mig, og så på et eller andet tidspunkt, så skal jeg vel ikke arbejde mere, men det er jo først mange år, så det tager vi til den tid. Ja. Okay, tak fordi du ville være med. Tak fordi jeg måtte være med.